Goddag, mit navn er Morten Krog. Jeg er festivalleder på Copenhagen Stage, og jeg er rigtig glad for at kunne byde jer velkommen til endnu 12 dages maxet ud teaterfestival i København. Der er readings, der er forestillinger, der er minifestivaler, der er åbne prøver, du kan gå til workshops, du kan gå til fester, der er et loppemarked, hvor du kan komme og købe teaterting. Det er et overflødighedshorn af muligheder inden for scenekunst. Det, jeg synes er vigtigt med sådan en festival, det er selvfølgelig, at man får set de der forestillinger, man ved er gode, man ved er vigtige. Jeg bliver simpelthen nødt til at se denne her forestilling. Den kommer måske fra provinsen. Det er en international forestilling, den har ikke været her før. Man siger, den skal jeg se. Når man har det på plads, så er det selvfølgelig, at man kigger på programmet og tænker, hvad skal jeg ellers finde ud af? Og der håber jeg jo, at folk går ud og siger sådan, ligesom tager nogle chancer. Det behøver ikke være så svært at gå i teater. Du står på Strøget, du tænker, jeg har lige 1,5 time, der spiller noget på Folketeateret, jeg går sgu lige op og ser, eller jeg kigger i mit program, hvad er der i nærheden? Det er der, man går ind og får de her fantastiske oplevelser, der kommer helt bag på en, som man ikke vidste var derude, kære publikum. Du tænker, 110 forestillinger. Hvad skal jeg dog se? Hvor skal jeg begynde? Du skal selvfølgelig begynde med at tage ind til festivalens store åbningsarrangement på Folketeateret. Fordi der har vi samlet en bred vifte af kompetente scenekunstfolk til at hjælpe og guide netop dig med at finde rundt i programmet. Åbningsdagen fra 16 til 18 på Folketeateret. Og når I så alligevel er der, så skulle I jo blive hængende og til at se åbningsforestillingen. Next Day, 12 børn på scenen. Fantastisk musikalsk og visuel oplevelse. Kommer fra Belgien, har spillet i Tyskland og alle mulige andre steder. Det er første gang, vi på festivalen kuraterer, udvælger en egentlig åbningsforestilling. International forestilling. Det bliver spændende. Det bliver godt. Det bliver Copenhagen Stage 2016. Jeg glæder mig til at se jer.